Her er en hurtig demonstrationsvideo, der viser, hvordan du foretager de indstillinger, der skal til, for at du kan komme på SG Finans 24 på en iPhone. Det første du gør, det er at gå ind og åbne indstillinger. Derefter skal vi ned og finde browseren frem. Browseren er Safari. Tryk på den. Det er nu er vi inde i Safaris oversigt, og her der skal vi ind blandt andet i acceptere cookies. Så skal det være acceptere cookies fra besøgte. Altså den skal være aktiveret her. Vi går tilbage. Vi går nu lidt længere ned, og hernede der kan du se blokere ekstra vinduer. Den er i øjeblikket aktiveret, altså der bliver ikke åbnet ekstra vinduer. Den skal over på 0, fordi vi skal åbne ekstra vinduer, blandt andet når tilbudsmodulet skal åbnes. Nu er iPhone indstillet sådan, så at den umiddelbart kan bruges sammen med iBooks, som vi vender tilbage til, på SG Finans 24.